Så skal I lave, hvordan man bruger flipflopperne. Nu har I jo lavet jeres flotte flipflopper, og det kan være, at I har nogle mønster på. Men I skal lave klap som nummer 1. Det vil sige, hvis I har en trekant, så siger I trekant. Jeg har farve, jeg har blå, blå. Så kigger I på tallene, så vælger I et tal. Jeg siger 3. 1, 2, 3. Jeg siger 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I skal kun gøre det 2 gange. Så vælger I et tal. Jeg siger nummer 4. Og så læser I, hvad der står. Stå på et ben i 10 sekunder. Og så skal I se træerne, hvordan man gør de her ting.